Knyt, svært bliver det ikke. Spred. Knyt. Spred. Knyt. Spred. Knyt. Så lukker du øjnene. Hænderne bliver ved med at køre. Husk, der er ikke nogen, der kigger. Spred. Spred. Knyt. Spred. Begynd at åbne øjnene og begynd at bevæge dine arme sammen med uanset hvad du gør, kør den ene hånd i hvert fald altid med. Ja. Begynd at få benene med ind, så det bliver større. Den kan bringe dig ned på gulvet. Ja. Kreativ ben, kreativ ben. Bliv ved med at køre hænder. Det er hænderne, der er jeres grundlag. Ja. Hænderne er grundlaget. Kreativ ben. Måske kan du komme ned på gulvet, måske kan du komme ud til væg, jeg ved ikke. Men hænderne kører. Ja, sådan er kreativ, kreativ. Ja. Måske en lille smule til arme ind, så det bliver... Ja. Uanset hvor du er, luk øjnene. Kun hænder. Uanset hvor du er, kun hænder. Det kan også, selvom du har en hånd i gulvet, så er det den anden hånd, der kører. Lad være med at holde vejret. Fortsæt. Slap af i munden imens. Åbne øjnene, benene må gerne komme med. Kreativ benene, hvad med bare blive stående. Bare din krop. Lige hvor du er, luk øjnene, uanset hvor du er. Slap af i munden. Og åbne øjnene, kom op og stå. Da. Så fik vi lige pulsen lidt ned der.